Hej, velkommen til vloggen i dag. Min mor, hun har lige hentet Freja. Klokken den er 4 eller sådan noget. Hun er lige for fri fra arbejde, så hun har hentet Freja. Og så de kørte ud i Zoologisk Have, fordi jeg skal have gjort rent i min lejlighed, så jeg spurgte, om hun ikke lige vil se til hende et par timer. Jeg har lige været nede og købe nogle kuglecola. Jeg er lige bundet en af dem, og nu er jeg fuld med energi og klar til at gøre svinestien herinde ren. Og så, ja, det er det, min dag lige skal stå på. Men jeg vil holde jer opdateret, så vi ses lige om lidt igen. To pizzabakker. Det skulle da skide perfekt, mand. Nu er jeg på vej ned med pant, fordi det havde jeg rummeret af åbenbart, så det ville jeg lige skille mig af med. Og så er det noget rigtig tisvær, men jeg har ikke hørt fra min mor eller Freja, så ja, de vil stadig i Zoologisk Have, men jeg tror snart, de kommer hjem. Så det passer fint nok med, at jeg lige kunne nå at gøre hele lejligheden ren, støvsuge, vaske gulv og alt det pjat. Men nu er det ikke gjort. Det var fandme rart. Nå, det passer perfekt. Jeg har lige fået pant ned i maskinen, og så ringte min mor og sagde, at de var på vej hjem nu fra Zoologisk Have, så det passer fint jo. Ja, det du har fået der? Og så er der... En slange? Ja. Bider den? Ja. Og vinker. Jeg kan ikke lige huske, hvad det sidste var, jeg vloggede, men Freja, hun er kommet hjem i hvert fald. Hun ligger og sover nu. Hun var mega træt, da hun kom hjem. Så hun ligger og sover nu, og jeg har lige redigeret den første video. Jeg skal altid redigere to videoer jo. Og den har jeg lige redigeret, så den er ved at sådan rendere ud. Blev gemt ud. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan sige det. Og så har jeg lige bestilt noget mad, for jeg har ikke fået noget at spise. Så har jeg lige bestilt sådan noget indisk noget, så det er simpelthen frøderen. Jeg kan se, at posen den ligger sådan lidt, så det er sådan lige en smule, der rører den saft derude. Det er ikke helt godt. Men jeg kom lige til at tænke på noget, der jeg så har redigeret i dag, når den her video kom op i dag her, fredag, hvor den her video kom op, der er der kommet et nyt afsnit på Cartoon Networks YouTube-kanal, hvor det der show der, det kommer op hver fredag nemlig. Så jeg lægger lige et link nede i beskrivelsen, og når jeg går ned i kommentarfeltet til den, til det afsnit, det kommer her til sidst i videoen. Så hop lige ind og se den. Jo flere visninger, jo flere der ser det, jo bedre er det. Så gå lige ind og se det. Nu vil jeg gå ind og nyde min mad, og så vender jeg tilbage lige om lidt igen. Jeg aner ikke, hvad det er, jeg har købt, men det er sådan noget lassi, altså en hundedrik. Lassidrik. Og så er der noget ris og et eller andet andet lækkert, og så er der noget narnbrød. Narn! Asger med 3-1. Tillykke med det, Asger. Ja. Og du må komme igen næste gang. Ja. Jake. Ha, Rasmus. Så har jeg fået klippet. I så lige et lille stykke for det, der faktisk kommer i dag. Det har jeg lige fået sendt, så jeg smugkigger lige på det. Men det er godt ligesom altid. Eller ligesom det var sidste gang. Men ja, jeg er for fanden med at klippe det hele nu. Og jeg vil hoppe i seng nu. Husk at gå ind og se det her Cartoon Network her. Det kommer op lidt tid efter den her vlog her. Så hvis der ikke er noget link, så kom ind og se senere. Så kan I i hvert fald finde det. Jeg vil smutte i seng nu. Tak fordi I så med. Og så ses vi i morgen til endnu en rigtig god vlog. Fordi det er det altid på den her kanal. Husk at like, abonnere og alt det der. Den rykker hver gang, den gør. Vi ses. Tak fordi I så med. Hej hej.